Skybrud, utætte kælderdøre eller risiko for tilbageløb fra kloak kan forårsage oversvømmelse i hjemmet. Multibox er en komplet nødhjælpskasse med alle de dele, du skal bruge for at få vandet væk i en fart. Når uheldet er ude, er Multibox lige ved hånden, og når vandet fjernes hurtigt, minimeres risikoen for skader på indbo markant. Multibox-løsningen er nem at transportere og opmagasinere, og den medfølgende Unilift CC-pumpe er let at bruge og suger helt ned til 3 mm over gulvet, når CN er fjernet. Den 15 meter lange brandslange med beskyttelseskappe kan tåle lidt af hvert og sikre, at vandet ledes bort i god afstand fra ejendommen. Unilift CC-pumpen kommer også med 3 tilpasningsstykker, så det er muligt at tilslutte slanger med forskellig diameter. På den måde kan slangen anvendes til mange forskellige typer applikationer. Multibox sikrer pålidelig drift med både motorbeskyttelse og tørløbssikring, samt kontraventil og fleksibel svømmeafbryder. Grundfos Multibox, når vandet skal væk i en fart.